I afgørende stemme på Sunset Boulevard.dk/favorit. Samtidig deltager du i konkurrencen om et rejsegavekort på 10.000 kroner fra Pat Lauritsen. Sunset Boulevard. Lidt lækkere. Så starter det store lagersalg hos Toys R Us. Du finder altid et kæmpe udvalg af legetøj hos os, og lige nu sparer du helt op til 70%. Så skynd dig til Toys R Us og gør et legetøjskup. Op til 70% rabat. Vi ses til lagersalg hos Toys R Us. Toys R Us. Større bliver det ikke. Udsalget er i fuld gang i Føtex, og i denne uge har vi sat en skarp pris på Evital. Du får 2 stykker shampoo eller balsam for kun 35 kroner. Vi glæder os til at se dig. Føtex for dig. Vi gør mere for dig. I efteråret spredte vi 1 million coins, som du kunne samle og bruge på CoinOffers. Nu er de alle fundet, men der kommer snart en omgang mere. Og i mellemtiden kan du altid købe CoinOffers med rigtige mønter, eller dem du har på din app. For eksempel chili cheese tops til en 10'er. Kun hos McDonald's. Trænger du til et luftigt Hvornår var det der kun startede? mange penge ved at skifte fagforening og A-kasse til det faglige hus. Skift for eksempel fra 3F og spar 4800 år. Kan du spise den derned? OK og spar 4000. Find ud af, hvor meget du kan spare. Send en sms med beskeden 2012 til 1231. Så kontakter vi dig. Det koster kun en lille trafiktakst. Meld dig ind nu og få 3 måneder i fagforeningen gratis. Vi klarer nemt indmeldelsen over telefonen. Tjek det faglige hus.dk på din PC eller mobil. Nye Kia Rio fra kun 119.990 hos Kjærhus i Slagelse. Ikke spise skralden, ja. Men det var nok nemmere at udhule den. Ved i grundlovsforhør ved retten, hvor et par sigtet for 17-årige. En penis op foran sit hoved. Må jeg smage lidt af det? Mod medgerningsmand er stadig på fri fod. Penis, eller hvad var det? Ifølge sigtelsen i går blev kidnappet af et kærestepar på 34 og 39 år, samt 3 andre i Højby i Odsherred, fordi han var kæreste med kvindens datter på 14 år, har tidligere været udsat for både vold, trusler og andre ubehagelige ting. Og frem med grundlovsforhøret torsdag eftermiddag bliver læste anklageren sigtelsen op, og ifølge den 17-årige dreng stak en af de 3 mænd, som endnu er på fri fod, sin penis op foran hovedet på ham. Ifølge sigtelsen sagde den 34-årige kvinde også, at hvis han blev ved med at se sin datter, ville de finde ham igen og begrave ham i en skov. Parret nægtede sig skyldig, inden grundlovsforhøret blev lukket, fordi 3 mænd stadig er på fri fod. De 2300 støder hos vindmøllefabrikanten Vestas kunne ikke komme på et tidspunkt fra statsminister Thorning Schmidt. Mens Danmark har besøgt EU-kommissionen, som giver opbakning til det danske EU-formandskab, om at skabe grønne jobs i Rusland, så styrer en af de bedst kendte grønne virksomheder i Danmark massevis af medarbejdere. Avocado, kratteklub, avocado, agurk, citron, sushi et eller andet.